For nogle år siden så fik jeg en invitation til at komme og holde en kampagne i det vestafrikanske land Mali. Og Mali er sådan et meget intenst land at være i, der er meget uro og oprørsgrupper og terrorisme, som der foregår. Men jeg følte meget stærkt, at vi skulle tage ned og holde den kampagne. Det skete så i det, at dengang gang vi landede med flyveren nede i Mali lufthavn den samme aften. Så øh, skete der en militærkup. Og det militærkup, det var generalerne, der afsatte præsidenten og hele hans kabinet og overtog landet simpelthen. Og øh, generalerne sagde på øh, TV, landstækkende tv, at øh, alle grænser var nu lukket. Øh, for det andet så var det uh, der et så forsamlingsforbud, det vil sige, at man måtte ikke samles mere end tre personer. Og øh, øh, for det tredje så var der udgangsforbud fra klokken 6 om aften til klokken 6 om morgenen. Og det er jo ligesom tre ting, der ikke sådan helt passer så godt ind i vores koncept, hvor vi holder kampagner. Det vil sige, at vi samler tusindvis af mennesker, og det gør vi om aftenen der. Jeg tænkte, hvad i verden er det lige, vi gør nu? For vi er landet her, og hvad skal det her betyde? Men jeg tænkte, lad os lige vente og se tiden an. Næste morgen, da vi tændte fjernsynet, så var det de samme meldinger, som kom fra generalen på Landsdækken TV. Alle grænser er lukket, forsamlingsforbud og udgangsforbud. Og jeg tænkte, hvad er nu lige, som vi gør? Jeg sendte sms rundt til alle mine gode venner og bekendte, at nu er der tid til at bede. Og jeg vidste faktisk ikke lige, hvordan det her skulle ende. Men jeg vidste, at der var en rigtig mange mennesker, som begyndte at bede for os. Det her det var om tirsdagen. Torsdag var det meningen, at vores kampagne skulle gå i gang. Onsdag var det det, akkurat det samme. Men torsdag morgen skete der noget meget interessant. Generalen stod op på landsdækkende tv og øh, sagde, at øh, landet er stadig under deres kontrol og magt. Og øh, udgangsforbud, og øh, grænserne var lukket, og øh, forsamlingsforbud. Og det gælder hele nationen. Men den her torsdag morgen, så øh, lavede de en sætning til. Undtagen i byen Sand. Der måtte man gerne samles, og øh, man måtte gerne afholde arrangementer. Og det var faktisk lige nok den by, som øh, vi skulle have kampagne i. En by, som ikke er noget specielt i øh, Mali. Der er ingen regeringskontor, og der er ingen militære interesse eller noget som helst. Og hvorfor i hele verden de her de mennesker, de lige pludselig vil have at det var i orden at holde det i den by, det ved jeg ikke. Men vi holdt en kampagne midt i en masse tumult og borgerkrig. Der var en fred uden lige på den kampagneplads der. Mange tusind mennesker gav respons til evangeliet. Nye menigheder blev startet, og vi har gennemført kampagnen fuldstændig som planlagt. Og så var det jo bare lige det der med, at grænserne var lukket, da vi skulle rejse hjem. Men også det gjorde Gud et kæmpe mirakel på, og vi blev øh, på en eller anden mærkelig måde fløjt ud med den ene flyver øh, ud af landet til nabolandet, og der ventede der en flyver på os, og vi kom hjem fuldstændig som vi skulle. Så det kan godt ske, at verden nogle gange kan vende på hovedet for os, men Gud han er stadig i kontrol.